Jeg er rigtig glad for at være her i dag. Ikke fordi det er på Christiansborg, men fordi arrangørerne er dem, der. Og fordi emnet er det der, det kommer jeg tilbage til sidst i mit oplæg. Men tak for det også. Et rigtig stort tak til Snowden, som jo er en helt stor grund til, at vi overhovedet er her i dag. Uden ham, så tror jeg ikke, at den konference havde været rigtig for at sige noget skidt om nogen. Jeg starter med at fortælle lidt om nogle af de NSA-afsløringer, der har noget sådan specifikt at gøre med Danmark på den ene eller anden måde. Men mit fokus er egentlig på noget lidt andet. Det er på noget mere principielt, som forhåbentlig kan forklare, hvorfor nu vi her halvandet år efter snart, at Snowden stod frem, står i en situation i Danmark, hvor ingen er blevet stillet til ansvar. Det her bliver selvfølgelig en kort version, fordi der sidder en pisker her, der vil slå mig bag i, hvis jeg går for langt over tiden, når jeg har kun et kvarter. Så den lange version, den må I få, når I alle sammen køber den bog, jeg vil have fandme at skrive. Det første, jeg vil snakke om, det er Verizon-kendelsen. Det er den første Snowden-historie overhovedet, for ingen man vidste, at en af verdens største borgerrettighedsforkæmper, han hedder Edward Snowden. Det er en retskendelse fra den amerikanske FISA-domstol, som er sådan et hemmeligt gummistempel, ligesom man havde i Sovjet, hvor man beordrer Verizon, det svarer til TDC, til på daglig basis at udlevere oplysninger om alle deres kunders telefoni, altså hvem ringer til hvem, og hvornår og hvor længe, og sådan en lang række tekniske specifikationer, som man så kan analysere og gemme på. Og det gør man så. I USA der var det her, er det her big deal, fordi det var sådan noget, man udkæmpede en revolution over for 250 år siden. Og det er noget, som skiftende præsidenter måtte indføre først, helt aldeles ulovligt. Altså ham her, dum, grim, primitiv, texansk cowboy, som alle i Europa havde. Og senere så blev det videreført søvnulovligt, altså med nogle hemmelige fortolkninger af nogle meget bizarre love. Og det er jo vores ven Obama, ikke, som er en flot og veltalende forfatningsretsprofessor, Nobels fredsprisvindende præsident, som alle i Europa bare er helt pjattet med. Så når man gør fuldstændig det samme som Bush, bare tit værre. Og Obamas valgkampagne, Change You Can't Believe In, den vandt sørme reklamebranchens Oscar i 2008 for bedste marketingindsats. Det er ikke en joke. Det er heller ikke en joke, at CIA i nogle interne lækkede dokumenter har kaldt Obama for det største håb for, at Vesteuropa fortsat vil bakke op om USA's krig i Mellemøsten. Det samme gør sig gældende med masser af overhovedet. Parallelen herhjemme til Verizon-kendelsen, det er jo logningsbekendtgørelsen, som gør fuldstændig det samme, og det køber også for e-mail-data, for lokationsdata, for sms, og indtil for ganske nyligt, helt tilfældigt, også for internet-stationslogninger. Herhjemme der er noget, der er blevet indført i fuld dagslys, uden at de ansvarlige politikere havde bange for at ind i spillet, modsat USA. Og den næste historie, det er jo COP15-mødet, hvor information kunne dokumentere, at NSA og andre, har jeg hørt, ulovligt spionerede mod klimatopmødet, hvor hele verden var samlet for ligesom at finde en forpligtende løsning på en global opvarmning. Det er klart, at sådan en forpligtende løsning vil være rigtig dyr for dem, der udleder meget CO2, og det er jo sjovt, når vi ser USA. Så derfor så ville det være ganske smart, hvis man kunne sabotere skidtet ved at overvåge det. Så det gjorde man. Og det er ulovligt, og det er en grov krænkelse af dansk suverænitet, og det er et ordentligt hak i tuden for den daværende regering. Men vores nuværende regering, eller den daværende, de er helt ligeglade, siger man, som forhold mellem det her hus og så det store hus i Washington. Det er interessant for i dag emne af to grunde. For det første, en af de måder, det her overvågning fandt sted på, det var ved, at man bare brugte det her massive apparat, man i forvejen var sat op, der suger alt ind om alle priser. Derigennem kunne man så plukke de ting, man var interesseret i, og det kunne jo være danske embedsmænd, der sendte e-mails og vedhæftede filer til hinanden, ukrypteret under toppen. Det er også interessant af en anden grund. Det viser, at det her talking point om terrorisme, det er bare lige præcis det, et talking point, det er propaganda. Der er jo ingen, der tror på, at det her topmøde, det var en terroristrede, som måtte overvåges for vores egen sikkerheds skyld. Masseovervågning, det har ingenting med terrorisme at gøre. Vi så det også, da Snowden stod frem, så begyndte NSA at fare rundt til alle medierne og råbe skrige om, at man havde afværet 54 terrorangreb ved hjælp af masseovervågning. Det blev ret hurtigt til 13, og så var det ikke alle sammen angreb, men det var egentlig ikke alle sammen afværet. Da man så kom under ed i den amerikanske kongres, så endte tallet på at ligge et sted mellem 0 og 1. Og det ene, det var en taxichauffør i Californien, der havde sendt $8,500 til sin familie i Somalia. Det er det ene terrorangreb, der ligger til grund for, at vi alle sammen skal overvåges hele tiden, og vores digitale rettigheder er ikke eksisterende. Kan I se noget sjovt på det billede i øvrigt? Ham mand i baggrunden med det stribede slips, det er Thomas Arnesen, som på det tidspunkt var ansat i statsministeriet med ansvar for klimatopmødet, og som senere blev forfremmet, eller man skal kalde det, til chef for Forsvarets Efterretningstjeneste. Verden er lille.
Og Forsvarets Efterretningstjeneste, de stod i spidsen for den næste skandale, hvor information kunne afsløre, at Danmark hører til blandt den lille bitte gruppe af lande, en eksklusiv skar, der aktivt hjælper NSA med at tabe datatrafikken fra de undersøgelske fiberkabler, der går ind ud af vores land. Altså, det er alt på internet. Det er en af de allervildeste Snowden-historier nu, selvom den ikke helt har fået noget opmærksomhed, den fortjener. Og der er ingen måde, det her det er lovligt på, uanset hvad en eller anden embedsmand har krasset ned bagfra en serviette et eller andet sted i Forsvarsministeriet. Regeringen prøver på at sige, og undskyld, hvis det er noget, der gør, at man er dækket ind, fordi man har vedtaget loven om Forsvarets Efterretningstjeneste. Det har man lige gjort. Det her program har været kørende i flere år. Og da loven blev vedtaget nærmest uden debat, var der ingen af de ansvarlige ordfører, der anede, hvad det handlede om. Altså dem er der som overhovedet vidste, at de havde haft med loven at gøre. Her ser vi så Socialdemokraterne. Et regeringsparti, der demonstrerer, hvor alvorligt man tager vores grundlov og vores individuelle rettigheder. Det her er en skandale. Både selve sagen og reaktionen. Det er sådan noget, som en regering vil gå af over, hvis man boede i et seriøst land. Men her er til gengæld NSA's egen forklaring på, hvad det er, de laver. Know it all, collect it all, osv. Så hemmeligt NSA-dokument. Alt om alle, hele tiden. Det er sådan, de taler igen og igen og igen i deres egne dokumenter, når de tror, vi ikke lytter til. Målet det er ganske simpelt at eliminere privatlivets fred mellem alle mennesker, der benytter sig af elektronisk kommunikation globalt. Intet mindre. Og her er et tilsvarende dokument fra NSA selv, der viser, at Danmark er blandt de lande, som man har lov til at overvåge. Her er det mine yndlingsdokumenter. Det er måske svært at læse, forstår. Det ved jeg ikke. Det er et dokument fra NSA, der viser, hvordan den her overvågning egentlig kan finde sted i tredje lande, altså f.eks. i Danmark, selvom vi har nogle regeringer, der engang vil lade, at de tager skridt til højre eller venstre. Det kan det, fordi der i hvert enkelt land kun er ganske, ganske få personer, der ved, hvad der foregår, der kender programmerne, der kender detaljerne. Jeg viste det her dokument på landsdækkende TV til Signe Stampe fra De Radikale. Tak for nogen af det lokale. Og Tom Bænke fra De Konservative. Og deres reaktion var, at det her det kunne ikke lade sig gøre i Danmark, fordi det ville være ulovligt. Og jeg ved ikke, om det er sådan en slags trick for mig til at hænge mig selv. Det virkede ikke. Men til gengæld, så det sidste dokument, jeg lige vil vise den her slags, det er NSA's egen liste over deres kunder, og det kalder de det faktisk selv. Der ser man Landbrugsministeriet, Justitsministeriet, Skatteministeriet, Handel og Energi. Altså det vil sige økonomisk spionage, industrispionage, det vil sige almindelig småkriminalitet, politisk kontrol, det vil sige masser af overvågning. Og det er ikke sådan, det foregår i et demokrati. Fordi i et demokrati, der ved vi som borgere stort set alt om dem, der udøver magt på vores vegne, mens de ikke rigtig ved noget om os. De arbejder for os. I arbejder for os. I skal stå til ansvar over for os. Hele tiden. Det er det, demokrati er. Det er ikke noget, man skal krydse ved 4 år. Og i en retsstat, der er det sådan, at man kender loven, og det gælder for alle. Der er lighed for loven. Magt betyder ikke, at man kan slippe sted med alt muligt som almindelige borgere, hvis man kan det for. Faktisk er det tit værre. Det er en skærpende omstændighed, hvis folk med magt bryder loven. Det er det, en retsstat er. Ikke om man har en milliard lov og politi over det hele, man skal registrere sig for at komme ind i vores eget folketing. Og uanset hvad sengen er, og Tom de fiser rundt og siger til hinanden, så er der ikke nogen tvivl om, at loven løbende bliver brudt her ovenfra. Og at mange af de folk, der har deres daglige gang herinde, de burde have været stillet for en dommer for længe siden. Ikke bare historiske fortilfælde som Anders Fogh, der løj os med i en katastrofal, altudlæggende krig i Irak, hvis konsekvenser vi stadigvæk ser nu. 100.000 vis af døde mennesker senere. Angrebskrig, det er den ultimative krigsforbrydelse. Det er det, man bliver hængt for i Nürnberg efter 2. verdenskrig. Eller Morten Bødskov og Jakob Scharf med deres nødløgne. At lyve for Folketinget, det er en alvorlig forbrydelse. Det er ikke noget, man får en næse for, inden man bliver sendt videre til den næste forgyldte topkost. Eller skiftende minister fra skiftende danske regeringer, der fortsat dækker over dansk ansvar for tortur af irakiske fanger. Tortur! Og undlade og retsforfølge tortur er en krigsforbrydelse. Men de eneste, der bliver straffet, det er whistleblowerne. Ah! Det er vores børn, der kommer til at betale prisen for, at vi lader det her ske. Og også nu, hver eneste dag, bliver loven massivt overtrådt i form af overgreb mod alle danske borgers ret til privatliv. Vores digitale rettigheder. Det rager ikke staten, hvem vi omgås, hvad vi snakker om, og hvornår og hvor, eller hvad vi læser og ser og mener og tror. Men mindre de kommer fisende med en individuel, på grund af mistanke om, at vi er blandt andet i en alvorlig forbrydelse. Masseovervågning.
Det er i strid med alt, hvad vi står for som samfund. Det er i strid med grundloven og straffeloven og menneskerettighederne og internationale ret. Det er langt farligere for demokratiet, end terrorisme nogensinde bliver. Menneskerettigheder, det er menneskerettigheder. Også selvom man bruger elektronisk kommunikation. Så digitale rettigheder, det er menneskerettigheder. Og det bringer mig tilbage til udgangspunktet. Jeg er rigtig glad for at være her i dag. Ikke fordi det er på Christiansborg, hvor politikerne bor, fordi de og deres massive svigt, det er en stor del af problemet. Men fordi I er arrangørerne, nogle af jer, det er jer, der sidder på Danmarks IT-systemer. I en del af løsningen på to måder. Selvom jeg aldrig nogensinde får vedtaget fornuftig lovgivning på området, så kan I sagtens udarbejde og implementere seriøse former for kryptering, gøre systemerne 100 gange sikrere, end de er i dag, og I kan gøre det brugervenligt og brugbart for den brede befolkning, og standardiseret, I kan gøre det default. Det skal I gøre. Og nogle af jer gør det i forvejen, nu helt at vide, hvor vigtigt det er. Snowden, han har kaldt sådan nogen som jer for internettets brandmænd, fordi vores regeringer, efterretningstjenester og store firmaer, de har sat til hele lorten op til vores frihed og vores fremtid og internet, og ikke rykke ud og slukke branden. Og det skal I gøre. Det er billigt at gøre masseovervågning så dyrt, at det ikke kan betales. Og for det andet, så er der nogle af jer, der vil falde over dokumentation, hemmelig dokumentation, som det aldrig havde meningen, at offentligheden skulle have set. Måske om masseovervågning. Måske om angrebskrig, eller folkeskolereform, eller salg af kampfly, eller køb af dom, eller omvendt. Eller måske om dansk medvirke i droneangreb i lande, vi ikke er i krig med. Det er det, man normalt kalder mord. Eller måske om fortsat registrering af lovlig politisk virksomhed. Hent. Måske er det noget, I kommer i kontakt med, fordi I arbejder som systemadministrator for en eller anden stor organisation, som ikke har helt rent mel i posen, og der vil jeg gerne sende en varm tanke til mine venner i Forsvarets Efterretningstjeneste. Eller måske er det noget, I kommer i kontakt med, bare fordi I har nogle egenskaber med en computer, som gør, at det ligger pludselig i skødet på jer. Når det sker, og det er faktisk sket for nogle af jer, tror jeg, så gå en lang tur og overvej, om I kan leve med at vide, hvad I ved, uden at gøre noget. Fordi I kan gøre noget. I kan gøre det samme, som andre whistleblower har gjort. I kan give information om ting, der ikke burde foregå, tilbage til deres retmæssige ejer, offentligheden. Og det vil garanteret være ulovligt. Og I får sikkert røven på med, og det er nemmere, billigere og en bedre forretning at lade være. Men det er også noget værd at kunne se sine børn i øjnene, også om 10-15 år, når de siger, hvorfor fanden gjorde du ikke noget? Eller se sig selv i spejlet hver morgen. Hvad der er lovligt, er ikke altid det samme, som hvad der er rigtigt at gøre. I ved det selv, når I ser det. Og i de tilfælde, så vil jeg kraftigt opfordre jer alle sammen til ulovligheder. Og jeg kan ikke komme i tanke med et bedre sted at gøre det fra, end lige her på Christiansborg, lige nu, i dag. Tak for jeres tid, og tak for i dag.